alle sammen, og velkommen til video. I dag skal jeg teste det her bøblegummi. Jeg har smagt det før, men jeg kan ikke huske, hvad det smager af, så ja, jeg vender lidt tilbage, når jeg åbner den. Okay, nu har jeg lige fået åbnet den, så lad os egentlig få en lille en op her. Det er sådan noget, og nu ser jeg lige, hvordan den kommer til at se ud indeni. Jeg går nok dårligt til at åbne sådan noget her. De ser egentlig sådan her ud, uden skrald på og sådan noget. Prøv, jeg brækker den lige over 2 sek. Så nu har jeg lige fået brækket dem over. Ja, fordi jeg tager lige en af gangen. Det smager faktisk godt. Jeg vil lige tilbage 2 sek. Jeg har lige fået tykket det igennem, eller hvad man nu siger. Ja. Jeg tænker egentlig bare, når jeg lige har fået det helt blødt, så vil jeg lave noget, ja.